Jo, så lægger de computeren ind, når de filmer. Det jeg ved ikke, hvad det gør, men så vi lige klarede hele det lort derinde, det var halvt svært, og så får vi sådan en dejlig her. Jo, det er det der, you mad, tool face. Ja, sammen med, fuck that guy. Vi fandt den. Yay. Det gjorde vi. Det gjorde Gemt under broen. Fucking snyder. vi. Yeah, it's not people over there. It's on the bridge. Yeah. Den har jeg ærligt talt ikke set komme, den her. A little bit here. Did you expect that it would be somewhere else? You should know better by now, you fucking bastard. Also right above there is the entrance. Really funny. Fuck, you are a nice lad. Den havde jeg fandme ikke set komme. Det her, jeg havde ikke set det. Nå, det er sådan et hul, der lige... Det er lige over nogen Ej. af. Det er sådan lidt kå. Fuck, man. Ja, han er sgu til at være sådan der. Nå. Jeg skal lige hente Lad vores os komme sorte ind, uld. dude. Optager du stadigvæk? Ja, den kører lige en stabil i øjeblikket, så. Guys, dude, så har vi, har jo gjort så tilbage til skibet, blandt lort lige, så flyver vi the fuck out of here. Vi skal lige have fat i vores uld. Okay, altså fordi vi har klaret banen, så hvis du lige vil Jeg herre gør lige sådan her. There creative, you go. tager vi lige vores dejlige My sorte uld. awesome fist of anger! Oh my god, cheater! Nu er hele playthroughet ødelagt. Basit. Nå, to the ship! Get to the chopper! Så, med lort FPS kan vi lige klare banen. What? Jeg skulle lige optage sådan til igen her hurtigt. Small step for man. Victory is ours. Asbjørn, skal du med til den sidste? Whee! Mens vi stadig har stabile FPS. Ja, yeah, 2 sekunder. Det er for sent, den er ustabil igen. Åh, for helvede! Dun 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 dun. We are awesome. Dun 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 dun. Nå. Er det suddenly? No. Jeg er sådan selv personligt, det her har været meget underholdende. Jeg er sådan sur, Asbjørn. Det har været fucking sjovt. Var det det værd? Det var det i hvert fald. Er du først på, er du først på den anden bane bagefter? Når vi er færdige bag. Det er helt sikkert. Der er to baner. Hallo. Og er du først på at bringe det lort her i luften? Blow the shit up, det tror jeg, planter det. Blow the shit up, okay. Det er sådan, at man kommer væk herfra. Ja, altså, det er faktisk, jeg har læst lidt om historien bag nummer to bane. Det er, at man vi snakker skibbrud på en ø, så jeg tror, det passer meget fint med det her. Yes! Nice! Island shit! Awesome! Ja, sådan, Blow the shit up, dude! Ignite! Har du nogensinde spillet DSX? Ja. It's a bomb, JC! It's a bomb! Oh yeah. Okay, så gør vi lige bare lige for at vi ikke dør her hurtigt. Wait. I wanna ignite it. There we go. Jeg har crazy mode også lidt. Så. See ya, ship. I kan se det ud fra, du ser det ud fra. No. Bye bye. My farm. Burn, bitches, burn. Nå. No. Det var det. Jeg håber, I er nede det lige så meget, som vi gjorde. Det må være for sjovt. Selvom den failede af det sidste en af en årsag. Did you care for igniting it, ja. My friend? Oh, hvad tænker sig, at før vi opgraderede den, at før Minecraft opdaterede, der ville det her stake kunne sig gøre, uden serveren ville crash. Exakt, det er fucking godt, de fik så mange af de der TT. Det lagerste er jo ikke lidt, Asbjørn. Synes jo, før det her. Asbjørn, skal vi ikke have hævn over starten? Hvad? Skal vi ikke have hævn over startområdet? Jo. Oh. Men det bliver jo bare måske ikke godt. Revenge. How do you like them apples? Bitches. Om nom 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 nom. I heard you like them TNT bitches. You brought us so much pain. Time to repay the favor. Åh, man. Så det burde Saus være, så. Men han forlod os. Forræder. Og vi skal også lige have Blow all this shit up, man. Her vil X-ray mod være fantastisk at have.
Hvad siger du? Her vil sådan en x-ray mod være fantastisk, så man kunne se gennem uret. Jeg kommer til at aktivere det allerede. Det er sådan... Og hvis du får det på, når man vandt, det er fordi, de har ramt nogle af de her redstone guards. Okay, Asbjørn, jeg har en idé. Jeg tror, jeg mener, at jeg kan, hvis jeg kan få fat i det til en X-ray vision mod hovedet, eller texturepack hedder det. Ja. Så kan man se eksplosionen igennem uren måske. Det er jo ikke. Jeg tror, man kan. Isen, too late, jeg kan se ikke, nej. Jeg fangede herinde, fuck nej! Oh my god. no need for X-ray, shit disappeared. Lol, ulden overlevede. Fuck Willis. Screw you, Willis. Blow the shit up! Willis for pussies. Oh, that feels good, man. That feels so good. Damn, that was fucking nice. Fucking vengeance. Yeah. Jeg tror sikkert, vi kan se... Oj, Asbjørn. Ja. Forest fire! Forest fire! Oh, if we need more... We need to explode this from the inside. You know that. Oh, no, fuck, I'm bringing that heat up. Lol, jeg falder bare igennem helt lort lige nu. Min FPS'en er lort nu. Sjovt nok. Min FPS er helt lort nu. Det er fuldstændig... Jeg håber også seriøst, at seerne kunne nyde det her, på trods af den dårlige FPS. Bare for underholdninger herovre, undskyld. Det vil jeg nede på helvede, det fucking fucker ud. Ja. Okay, så er det ikke bare men, mig. Men Ibsen, jeg skal lige springe det her, så tager det her fucking træ. Jeg har fyldt det med at sætte det hele vejen fra nu. Og der kommer ild i det nu. Here we go. Åh, Asbjørn, det her. Øj, det ser epic ud, det her. Ja, det ser mega godt. Hvorfor ser du til nu, Kigger? Prøv at se træet. Burn, bitches, burn! Det lus, jeg tænk. Lol. Det fiks. Jeg kan godt lide, at chunks bare forsvinder ad gangen. Og sådan puff, puff, puff. More TNT. Lol, jeg fik achievement der. Getting wood. Oh, so good. So pro at this game. I got wood, man. You got wood. I got so much wood. Der var vist nok fjælleri. Ja, yeah, I think so. Until next time. Until next time, guys. Until next time, Jesper will die. The fuck? No, because I'm not a god. God, man. Hvor er du henne? No. No. Damn it. Det skulle sætte til vores eller anyway. Det var hyggeligt. Så spiller vi næste bane på et tidspunkt. Skal vi Brug bare den næste, den næste bane, den er bare ranked som easy, desværre. Ja. Den er bare ranked som normal. Det kunne være lidt dyrt, det kunne være troll. Hva? Det kunne være troll, det derude. Jeg spurgte lige kun noget, hvis man er... Åh, der kommer en. Hvad I'm gonna beat you to death, my fist. Bitches! Lol. Asmin, jeg har en god idé, Jeg skal lige finde fiskstangen. Nu har jeg jo det, eller det er det, vi skal prøve, hvad jeg skal koste en hel på. Okay, Asbjørn, jeg fanger dem. Du banker dem. Ja! Bring it, bitches! Come on! Og så kommer der stadig musik. Jeg skal sådan lige prøve at fange mig, jeg skal lige prøve det. Come here, man! Bitches! Come to daddy! Hvordan kan du gøre, man kan fange mig? Vi prøver at hive dem til verden, ikke? Nå, den flygter! Nej! Get back here, bitch! Så tæver den bare med fiskestangen. Lol, man kan ikke ramme den her, fordi den er så langt væk. Jo, men okay, jeg skyder den. Jeg kan ikke ramme den med noget som helst. Ingen gang svær. Ej, lol, den fuck det der. Det bliver højere med visen. Fucking hacker! Nej, min sjæl for evigt! Hvad siger det, dør du? Lad os fucking lidt fuck op i det. Det er bare unfair, det der. Vi er chaser den. Vi er chaser den. Hvor er der, vi klarer, at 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 vi klarer
Tastes like shit. I wanna kill it! Asbjørn, jeg tror, det eneste område, vi burde måske springe i luften mere som slutning, det skal være det der sted, der hvor fanden var du henne? Over en anden side. Lol, kom her, jeg har fundet noget, der står her, der er skadet. Er der hemmelige skilte heroppe? Nej, det er bare en lane på, banen. Her kan vi se, hvad den hedder. Der er hvor er Corrupt henne? Lands 1 Swamp of Sorrows. Ja, det var Corrupt Lands. Swamp of Sorrows. Hvad den hed? Jeg ser. Hvor fanden er du henne? Ja, herovre. Jeg er teleporter. Nå, du er i spawnstedet, eller hvad? Nej. Fældet. Åh, der står noget herovre. Here we go. Ja, det var det, jeg lige opdagede. Yeah. Ja. Swarm of Sorrow. Det er den hed. Jeg kan faktisk lige få et screenshot af det, hvis de selv vil spille den, og udsætte dem selv for alt det her. Yeah.